Så kommer de fræsende alle sammen. Jeg kørte for hende 5 gange til det køgesygehus. 5 gange. Kom, Maike. Og hun skulle have tjekket hendes, hvad sagde hun altså? Der er ikke nogen lyder til. Nu tager jeg også et lille billede, eller en video af jer. Vi skal bare lige holde øje med, at de ikke falder ned i det der. Jeg kan ikke følge med. Ja, nu kommer de. Så kommer de forbi. Det er ligesom cykelløb, det her. Ja. Det var godt, Maike. Er der endnu? Nå, så skal de efter den også. Der var der en der. Den er jeg ikke så vild med. Den er jeg ikke så vild med. Det er sådan en arm. Nej, det er ikke en armslag. Det er en boks. Nej, altså. Vi må lige snakke med ham. Hjælp. Jeg prøver mig ikke om sådan nogen der. Ja, så rolig. Maika, rolig. Hov. Nej, det er ikke. Ja, skal vi lige hisse. Dejligt våd. Ja. Hubert, kom her. Hubert, kom. Den er for voldsom. Stor. Hubert, kom. Ja. Kom her. Nej, stop. Olli, kom her. Hubert, kom her. Ja, kom så, Hubert. Det var godt. Det var godt. Ja, det var godt. Lige her. Kan du have min? Var det min? Nå. Nå. Ja. Du er helt for skøjle, hvad? Jeg har slet ikke set det, for jeg var bare sådan at skulle holde i mine hunden. Det er ikke, altså. Jeg kan simpelthen ikke lide sådan. Nej. Men altså, det er jo ikke ens betydning, med, at de altid er. Nej, jeg har bare samme forhold. Ja, men det er nok... Altså, jeg kan